Jeg hedder Lærke, jeg er 18 år gammel. Jeg har spillet tennis her i Sundby Tennisklub i mange år nu, og jeg har været træner i omkring 5 år. Jeg er teametræner her i Sundby Tennisklub. Tit sammen med nogle af de andre trænere. En af mine veninder har jeg tit timer med, hvor vi har et drengehold på omkring de 13-12 år gamle. Og når vi har dem, så henter vi redskaberne ud inden timen, og så aftaler vi oftest under opvarmningen, hvad temaet skal være i dag, om det skal være grundslag, eller sav, eller angrebsslag. Og så planlægger vi ligesom træning ud fra det med noget teknisk, og så noget pointspil, hvor vi inkorporerer det, og så noget leg eller noget spil helt til sidst. Jeg har her i løbet af årene taget T0 som hjælpetræner, da jeg var 13, tror jeg. Og så har jeg taget T1 og T2 og T3. Vi har her i klubben et meget tæt fællesskab mellem trænerne og hjælpetrænerne. Dejlig gruppe, hvor vi alle sammen føler os meget trygge til både at spørge hinanden om hjælp og bare have rigtig hyggelige timer her i klubben. Så hvis du har lyst til at være teametræner, så synes jeg, det er mega fedt. Jeg synes, jeg bare, det skal gøre. Man får et virkelig dejligt fællesskab, både i klubben og både på banen og ude for banen. Og man får lov til at give noget tilbage til klubben, som man har fået så meget fra.